I en verden, hvor stjernene ofte kommer og går i et blink, skinte Tony Harnell som en ildfuld komet på himlen og blev værende. Hans bortgang etter en lang kamp mod terminal kræft i en alder af 6'2". Etterlader ikke bare en stilhed i rockeverdenen, men et ekko af stemmepragt, sjæl og menneskelighed, som aldrig vil forsvinde. Harnell var mere end bare stemmen i TNT. Han var sjælen bag mikrofonen, et lys på scenen og et hjerte uden for rampelyset. Med sin karakteristiske falset, kraftige vibrato og evne til at formidle sårbarhed gennem metalliske riff og hylende guitarer, løftede han musik til et niveau, der det ikke bare handlede om lyd, men om liv. Fra New Yorks pulserende gader til scenene i Oslo og Tokyo, bar han sin kunst som en kriger bærer sit sværd med stolthed, ære og en urokkelig tro på musikkens kraft. Tony sang som om hvert eneste ord kunne redde et liv, og i mange tilfælde gjorde det netop det. Han var trøst i mørket for en generation. En stemme, som kunne få selv den mest forkomne sjæl til at kende, at de ikke var alene. Han var ikke bare kendt for sine musikalske præstationer, men også for sin ydmyghed, varme og empatiske tilstedeværelse. I møde med fans var han aldrig utilnærmelig. Han huskede navn, lå med folk, gråd med dem, og takkede altid dem, som løftede ham op, som om han selv ikke forstod, hvor højt han allerede havde flyet. Diagnosen kom som et lyn fra klar himmel. Tony, som altid havde stået som en uovervindelig skikkelse på scenen, blev pludselig menneskelig for os alle, sårbar, dødelig. Ligevel mødte han sygdommen, som han mødte alt andet. Med mod, værdighed og en urokkelig vilje til at fortsætte at inspirere. I månederne før hans død spilte han ind sidste strofer, skrev dagbogsnotater til sine fans og delte refleksioner, som skærer dybt ind i hjertets mar. Han bad aldrig om medlidenhed, bare om ærlighed, kærlighed og ægte forbindelse. Livet er en sang, vi ikke får høre hele melodien til, før den er over, skrev han i et brev til fansen. Men jeg er taknemmelig for hver tone, jeg fik være en del af. Tony Harnell efterlader sig ikke bare en diskografi fyldt med kraft, skønhed og oprør. Han efterlader sig et eksempel på, hvad det vil sige at være kunstner, menneske og et fyrtårn for de, som går se vild. I en tid, hvor alt går fort og ægte følelse er mangelvare, mindede han os på det vigtigste, at kende etter, og synge ud det, som brænder inde, og aldrig glemme, hvem man er, selv når lyset slukkes. Tony Harnell, til trods for sin ikoniske status som en af rockens store stemmer, bar på en dyb, personlig sorg, som sjældent kom frem på scenen. Bag den kraftfulde stemmen og scenens glitrende lys, var han en mand, som kæmpede med sin egen helse og de følelsesmæssige udfordringer, som fulgte med det. Hans kærlighed til familien var urokkelig, men i de sidste årene af livet blev han ofte tynget af tankerne på hvad, som skulle ske med dem, når han ikke længere var der. Den største smerten for Tony var ikke selve sygdommen, men tanken på at forlade sin kæreste, kona, og de 2 barna, som han havde delt så mange værdifulde minder med. For Tony var familien alt, en konstant kilde til styrke i en verden, som ofte virkede uforudsigbar og krævende. Han havde altid været en beskytter, en leder i familien, og det smertefulde at vide, at han snart ville måtte give slip på de, han elskede mest, var næsten uudholdelig. Helsens svigtende tilstand kastede en dyster skygge over hans liv de sidste årene, og han kunne ikke undgå at bekymre sig for, hvad sygdommen ville betyde for familien. Hans kone, som altid havde været hans største støttespiller, led i stilhed sammen med ham, og det var hendes styrke og kærlighed, som holdt ham oppe, selv når han følte sig svag. Han vidste, at han ikke kunne være den manden, hun havde giftet sig med for altid, og dette fyldte ham med en sorg, han sjældent lot slippe ud i offentligheden. I de stille stundene, da han var alene med tankerne sine, tænkte han på barna sine. Hvordan skulle de klare sig uden ham? Ville de huske ham slik, han ønskede at blive husket? Tanken på at ikke være der for at vejlede dem, give råd eller bare være et nærvær i deres liv, var hjerteskærende. Tony vidste, at han havde gjort sit bedste som far, men følelsen af, at han var i færd med at miste kontrollen over sin egen helse, var en påmindelse om, at livet kunne ændres på et øjeblik. Selvom han aldrig bad om medlidenhed, var det klart, at Tony kæmpede en anden kamp. En kamp for at finde fred med sin egen skæbne og det tapet, som ventede. Familien hans var hans verden, og sorgen over at forlade dem var en byrde, som han bar med sig hver eneste dag.
Tony Harnell, født af 10. september 1962, er en af de mest bemærkelsesværdige stemmerne i hardrockens historie. En legende, hvis talent og lidenskab har formet lyden af flere ikoniske band, inkluderet den norske hardrockgruppen TNT. Men hans rejse er mere end bare den kraftfulde stemmen, som kan strække C over 4 oktaver. Det er en historie om udholdenhed, lidenskab og en lidenskab for musik, som har brændt gennem årene, trods alle udfordringer og mørke øjeblik. Harnells eventyr begyndte tidligt, da han blev født i New York, en by, som har fostret utallige musikalske talenter. Selv som ung gut var Tony fascineret af musik, og hans interesse for at synge blev tidligt vækket. Hjemme blev han inspireret af alt fra klassisk rock til de tidlige dage af heavy metal. Men det var ikke før han blev med i TNT på begyndelsen af 90'ertallet, at hans liv skulle tage en uventet vending. Det skulle vise sig at blive et møde, som ikke bare skulle forme hans karriere, men også et venskab og bånd, som ville vare livet ud. Da han blev med i TNT, var det som at kaste sig ud i en verden af lys, kamera og action. Men for Tony var det mere end bare stjernesøgen. Det var en mulighed til at udtrykke sig gennem musik på en måde, han aldrig havde gjort før. Hans karakteristiske stemme, en blanding af rå kraft og følelsesladede højder, gav bandet en unik tilstedeværelse. TNT's succes var ikke tilfældig. Harnells vokale evner, hans evne til at formidle følelser gennem hver sang, blev raskt anset som et af bandets største styrker. Men det, som gjorde Harnell så ekstraordinær, var hans evne til at balancere det episke med det personlige. Mens hans stemme kunne fylde arenaer med intense, kraftfulde toner, havde han også evnen til at gå dybt ind i følelserne sine, som om han delte sin egen sjæl med publikum. Enten det var den hjerteskærende sårbarheden i balladerne, eller de elektriske hylende tonene, som fyldte luften på koncerterne, var Harnells stemme i stand til at røre noget i alle, som hørte på. Gennem årene i TNT, såvel som i andre projekter som Starbreaker og Skid Row, vidste Tony, hvordan han skulle bygge broer mellem genrer. Han var ikke bare en hardrock-stjerne, han var en brobygger mellem musikkens verden, altid på jagt efter nye udtryk og grænsesprængende måder at udtrykke sig på. Hans tid i Skid Row som frontfigur på en kort periode viste hans evne til at tilpasse sig forskellige banddynamikker, samtidig som han beholder sin egen unikke stil. Det var en bemærkelsesværdig præstation, og det mindede alle på, at Harnell ikke bare var en sanger. Han var en kunstner, altid på udkig efter udfordringer, som kunne udvide horisonten for, hvad musik kunne være. Men bag den ikoniske stemmen og rockestjernesuccessen var det altid en mand, som havde et dybere forhold til livet, end hvad man kanskje først ville tro. Tony Harnell, til trods for sin stjernestatus, var altid kendt for sin ydmyghed. Han var en person, som værdsatte forbindelser, enten det var med fans, kollegaer eller familie. Hans kærlighed til sin kone og barn var ubestridelig, og han var en far og ægtemand, som ikke nølte med at dele sin menneskelige side med sine nærmeste. Samtidig var Harnell også en mand, som havde sine egne kamper. Efter at have kæmpet med flere helseproblemer i løbet af sit liv, inkluderet den terminale kræftdiagnosen, han fik på slutten, har hans personlige liv været præget af udfordringer, som mange ikke kunne forestille sig. Ligevel, til trods for alt, fortsatte han at stå på scenen, synge og vise verden, at musik kan være et udtryk for både lidenskab og mod. Hvad som kanskje gør Tony Harnell mest bemærkelsesværdig, er hvordan han aldrig gav op. Hans stemme, et af de mest imponerende værktøjerne i musikkens verden, var et vidnesbyrd om hans dedikation til sin kunst. Han var altid klar for at udfordre sig selv, finde nye måder at udtrykke sine følelser på, og aldrig lade modgang definere, hvem han var. Gennem sine højder og lavmål var det én ting, som forblev konstant. Hans kærlighed til musikken og hans urokkelige tro på, at den havde magten til at forandre liv. For fansen, for musikelskere og for de, som har fulgt hans karriere, vil Tony Harnell altid være mere end en rockestjerne. Han var en oplevelse, en stemme, som kunne rive ned mure og bygge nye forbindelser på tværs af tid og sted. Hans indflydelse på rockens verden er udiskutabel, og hans arv vil leve videre i hver note, han synger, i hver koncert, han holdt, og i hjertene til de, som havde æren af at høre ham synge. Så, som mange af de bedste artisterne, efterlader Harnell sig mere end musik. Han efterlader et indtryk,
en følelse af, at man aldrig helt kan fange essensen af en person kun gennem ordene, de siger. Nogle gange må man høre på tonene, kende på følelserne og føle det uudsigelige. Det er Tony Harnell gennem og gennem.